Hej, vi er ungdomsreporterne fra Raketvidenskab. Vi kommer fra Bagsværd Kostskole og Gymnasium. Vi skal lave en film om fyrværkeri og sikkerhed. Og vi har fået lov til at møde en rigtig skuespiller, og nu skal vi ind og snakke med hende. Hej. Hej. Velkommen til. Tak. Jeg hedder Mille. Jeg hedder Sofia. Hej Sofia. Jeg hedder Mikkel. Hej Mikkel. Jeg hedder Alfred. Hej Alfred. Jeg hedder Sønne. Hej Sønne. Godt, I kunne komme. Tak. Jeg glæder mig til at snakke med jer. Det var så lidt. Vi skal snakke om film sådan generelt, og vi skal snakke om fyrværkeri. Ja. Og I har nogle spørgsmål Ja. til alt det? Ja? Jamen godt, jeg glæder mig. Lad os sætte os her. Hvorfor blev du egentlig skuespiller? Det gjorde jeg, fordi at, jeg har spillet teater sådan, siden jeg var en lille pige, og kunne rigtig, rigtig godt lide det. Synes det var rigtig sjovt. Og så søgte jeg ind på Statens Teaterskole, og så kom jeg ind på Statens Teaterskole, gik der i 4 år, fra 2000 til 2004. Og det var sådan, det var sådan en følelse af at ligesom være landet på den rette hylde. Eller tænkte, det her det er rigtigt, det er det her, jeg skal. Hvad kræver det at blive en god skuespiller? Det at være skuespiller er sådan, det er hårdt arbejde. Og det handler om at have en masse tålmodighed. Nu har I lige prøvet det her lidt, og kommer jo til det endnu mere, når I skal lave den her film. Men det der med at ligesom skulle tage tingene igen og igen og være på, og så er der en masse ventetid, og så skal man lige pludselig, så skal man bare være på. Hvordan er det at være kendt? Er det godt og skidt, og påvirker det din hverdag? Jamen altså, jeg synes det kommer sådan lidt i bølger. Nu er Rita jo lige blevet sendt, så kan man godt mærke sådan ude i gadebilledet, eller hvad man skal sige, at folk ligesom sådan meget kan genkende en, fordi de lige har siddet måske aften før og set. Og det kan godt være sådan lidt meget, eller sådan, fordi at der er enormt mange, der kigger på en. Men så længe man ligesom ved, at de kigger på en, fordi at de har set en i fjernsynet i går, og det er ikke fordi, man har noget toiletpapir hængende ud af bukserne eller et eller andet, så er det fint, ikke? Hvis du mødte Rita i virkeligheden, hvad ville du så synes om hende? Jamen, jeg ville synes, at hun var... jeg ville synes, hun var meget skøn, og jeg tror, jeg ville... netop fordi jeg måske selv er sådan lidt konfliktsky i det, eller ikke er sådan en, der bræller ud på samme måde som hende, så tror jeg, ville synes, det var dejligt befriende at have sådan en som ven, der ligesom var sådan... hvad skal man sige? In your face, eller ligesom sagde tingene, som de var, og ikke, du ved, lagde skjul på det, ikke? Var det forkert sagt, in your face? Det betyder noget andet. Nå, okay. Hvad ville du være, hvis du ikke var skuespiller? Ville du være lærer? Nej, så ville jeg have været trommeslager. Okay. Det tror jeg faktisk. Altså hvis jeg skulle ønske, så tror jeg faktisk, jeg spillede trommer, da jeg var barn. Og hvad hedder det? Ja, det tror jeg godt, jeg kunne have fået rigtig meget sjov ud af. Hvordan har du det med fyrværkeri? Jeg har det sådan, at jeg elsker faktisk fyrværkeri. Jeg synes jeg elsker at se på det. Jeg synes, det er helt vildt smukt, eller kan være helt vildt smukt, og jeg kan stå i 20 minutter og sige nej, med lige stor entusiasme. Så jeg kan nok godt lide at se på fyrværkeri. Hvad synes du om hjemmet og krudt? Ej, det er så latterligt. Og det synes det er til grin. Det er jo helt vildt uansvarligt. Jeg synes slet ikke, det er sejt på nogen måde. Det synes jeg virkelig ikke. Hvordan får man folk til at huske beskyttelsesbrillerne? Man kan gøre det på mange måder. Men en måde, som jeg har hørt om, som jeg synes er rigtig god, det er, at man udnævner en fyrværkerimester i selskabet. Det vil sige, en, der står for at købe fyrværkeri ind, fyre det af, og ikke mindst sørge for, at personen selv og alle andre i selskabet har beskyttelsesbriller på. Så er du styr på volderne. Hvad synes du var en god kampagnefilm, og kan du huske nogen? Jamen, der er mange gode kampagnefilm. Eller om det er kampagnefilm, der handler om husk cykelhjelmen, eller lad være sms, mens du
du cykler eller kører bil, eller om det handler om mobning eller hvad, så er det jo vigtigt. Vi jo alle sammen godt ved de her ting, men vi skal lige mindes om det, ikke? Vi skal lige mindes om, husk nu at gøre sådan og sådan, ikke? Hvilke af de 5 fyrværkeriråd synes du er vigtigst? Jeg synes, det er svært at skulle vælge et ud af dem, for jeg synes alle sammen, de er ret vigtige. Men jeg vil sige, hvis jeg skal vælge, så er det at bruge beskyttelsesbriller. Hvad tror du, at vi skal slå på, når vi lærer vores forældre om sikkerhed og fyrværkeri? Altså, jeg tror, det er vigtigt, at I tager udgangspunkt i noget, som altså noget, man kan genkende. Det vil sige noget fra jeres eget liv, om man så må sige. Altså, at I finder ud af at lave en eller anden situation, eller som kunne være noget, der kunne ske i jeres liv, eller sådan, som omhandler de mennesker, der er i jeres liv. Jeg tror, det er vigtigt at finde noget, som er sådan genkendeligt. Skal vi bruge humor, skræk eller bare oplysninger i vores film? For at få et budskab frem, så selvom det er så alvorligt, som det her er, og vigtigt, og det handler jo om, at folk får blæst deres øjne og ører og fingre af og alt muligt. Det er en alvorlig sag. Men måden, man kan få budskabet frem, kan godt have noget humor. Fordi det er også en måde at fange folk på, at fange folks opmærksomhed på. Så jeg synes godt, man kan blande både humor og så samtidig også ligesom få fortalt, hvor alvorligt det her det egentlig kan gå. Var det det? Ja. Ja, det er godt. Jamen så tak for nu. Jeg glæder mig til at se jeres kampagnefilm, og held og lykke med det. Tak. Vi ses. Kom godt hjem. Hej. Jo, tak. Hej hej. Hej. Hej hej.